Der er rigtig mange gode grunde til at besøge ferielandet Karrebæksminde. Hvad enten du er dagsturist og vil hoppe en tur i vandet, eller du vil tilbringe længere tid i området, der vokser hver sæson fra de vinterlige 1800 indbyggere til over det tredobbelte i højsæsonen. Og hvis du som gæst mangler en seng at sove i, et sted at holde møde eller konference, eller om du lider under sultens trængsler, så kan dine hedeste ønsker gå i opfyldelse her i Karrebæksminde. Velkommen til Smålandshavet. Jeg glæder mig til at vise frem, hvad Smålandshavet egentlig er for en virksomhed, og hvad vi kan byde på igennem årets 360 dage. Vi er ejet af fagforeningen 3F, og det betyder, at vi en stor del af året danner rammen om kurser for tillidsfolk, som er her for at dygtiggøre sig ud i alle landets arbejdspladser. Udover kurser for tillidsfolk, så danner vi også rammen om konferencer for Næstved Kommune og for alle andre, som kunne være interesseret i at komme hertil, til dagmøder, til internatforløb, og det går der jo også en stor del af året med. Så har vi også ferie, og ferieophold fylder rigtig meget, faktisk næsten også 360 dage om året. Vi har ferier for alle, og specielt børnefamilier er rigtig glade for at komme på Smålandshavet, for vi har dejlige faciliteter. Der er trygt, og der er rart, og så har vi svømmehallen, som er altid et stort trækplaster. Det kan vi lige kigge på. Så har vi også den sideforretning, at vi også om sommeren er sommerrestaurant. Der kan man komme ind fra gaden af, og så kan man få et dejligt måltid mad, og man kan få morgenmad alle dage, og man kan få brunch i weekenden. Så det er bestemt også noget, som hele lokalbefolkningen og vores sommergæster nyder godt af. Vi åbner for sommerrestauranten til sidst i juni, og så kører vi med den frem til sidst i august. Men jeg tænkte, at vi kunne starte med at gå indenfor og se os omkring. Så værsgo og træde nærmere. Ja, her i receptionen, der kan man jo sige, at det er Smålandshavets omdrejningspunkt, for det er jo her, alle gæster bliver modtaget, og det er også her, at travlheden melder sig, når der bliver booket både til konferencer og til ferier. Og ja, man kan sige, at der kommer også nogen ind fra gaden og vil høre, om vi har en overnatning, et hotelværelse eller en ferielejlighed klar. Det har vi som regel. Nu kan man sige, at vi her i alle de miniferier, der har været, både med påske og pinse og Kristi Himmelfart og hvad det alt sammen har været, der har vi faktisk haft udsolgt. Så der har ikke været så meget at kunne byde på. Så travlheden hersker. Og lige nu er det stillhed før stormen, inden at vi får et hold, der skal holde arrangementet. Jamen, så er vi i konferencesalen, og som jeg sagde, så bliver vi jo brugt selvfølgelig af 3F til deres tillidsfolk, men derudover også af lokale aktører. Kommunen er bestemt glad for at være her. Vi kan huse 150 i denne sal her, og det går vildt for sig, når vi har borgermøde om et emne, som er brandbart, så kan vi nemt være 300 herinde. Så sidder vi tæt og på lårene af hinanden, men det er godt, og vi er glade for at kunne stille os til rådighed også til den slags arrangementer. Rigtig mange af grundejerforeningerne her i lokalområdet vælger også at holde deres årsmøder her og deres generalforsamlinger. Så på den måde er vi kendt, og vores sal er kendt her. Nu kan vi jo så gå videre og kaste et blik på resten af faciliteterne. Jamen, så er vi kommet til foyeren, og her i foyeren, der har vi jo som I kan se, dækket op, så det er jo fordi, det varer ikke længe, inden vi er klar til at byde velkommen til sommerrestauranten.
Inde ved siden af her er restauranten, og her holder vi også selvfølgelig alle middage. Men vi holder også fester for lokalbefolkningen, som gerne vil holde deres konfirmationer eller sølvbryllupper, eller hvad det nu kan være, og bruger restauranten til det formål. Jeg kan fortælle om Smålandshavet, at vi er 35 ansatte, og deraf er 95% helt fra nærområdet, helt fra lokalområdet. Og mange har været her i rigtig mange år, og mange har også før dem har deres forældre været her. Så det er virkelig lokale folk, vi har til at drive stedet, og det gør de rigtig godt. Og der er jo et helt specielt ejerskab, når man så bor så tæt ved, og har måske lige frem været her igennem flere generationer. Vi er på arbejde næsten hele døgnet, fra klokken er 5:30 om morgenen og frem til den er 24 om natten, så der bliver produceret noget stort set i døgndrift. Det kunne være, at vi skulle gå en tur i køkkenet og kigge på, om de laver noget mad klar. Så er vi kommet i køkkenet, og her er personalet jo i gang med at skal til at gøre klar til dagens menu. Og hvad er det, vi byder på i dag? Til frokost på den varme ret er der indbagte rejer. Så er der tærte med spinat og blå ost, kyllingelår, skråstreget bryst og glaseret skinke. Og kokken har godkendt, at det er det, der kommer. Det er det. Og på aftenmenuen, jeg ved ikke, Arne, hvis du vil tilføje, hvad der ellers kommer ind til frokost? Ja, vi har noget dampet hellefisk, og så har vi noget låsbeef, så har vi sild i forskellige udgaver, rejer, salater, ønsesalat, rejesalat, og så har vi forskellige oste, der kommer ind, frugtsalat, og en god råcreme, som folk godt kan lide hernede. Ja, den er populær. Det er svinemørbrad med overstegt grønt og overstegte kartofler, og til dessert er der gammeldags æblekage. Mm. Ja. Så vi kan ikke vise så meget af produktionen endnu, for vi er jo tidlig på dagen, men vi har ry for at lave rigtig god mad. Så tak skal I have. Ja. Det var dejligt. Jamen, nu står vi så i stuen i en af de ferielejligheder, vi har. Vi har 65 ferielejligheder, hvor man har stue, køkken og soveværelse, og så har man to badeværelser. Og de kan jo så blive lavet om til kursistværelser, konferenceværelser, sådan så man har enkeltværelser, og selvfølgelig også eget bad og hvad der dertil hører, og tv på værelser. Så meget fine, ok, ordentlige forhold har vi, og vi gør os umage for at sørge for, at det er hyggeligt at være her. Det er sådan set det, som vi er bedst til. Hyggeligt og rart og hjemligt. Som sagt er vi jo sat i verden af 3F, og de kursister, der er her ofte fra mandag morgen, og slutter først deres kursus fredag formiddag. Så de skal selvfølgelig også have det rigtig godt, når de så er på kursus og føle sig hjemme, og ikke savne dem derhjemme for meget. Så hygge, og selvfølgelig den pæne udsigt i højsædet. Og god mad. Sådan må det være. Det er en vigtig del af at være afsted. Jamen, så er vi jo i det, vi kalder soveværelset, det mindre værelse i lejligheden. Og alt i alt, så er der jo plads til, at man kan bo, når man er her på ferie, 5 personer. Så der er plads til en ekstra seng her, stuen vi lige kom fra, der er faktisk 3 sovepladser. Så vi synes, at det rummer godt, hvad sådan en familie kan have gavn af. Jamen, så er vi kommet til vores wellnessafdeling, og her har vi jo simpelthen attraktionen for dem, de børnefamilier, der kommer her. Og ud over swimmingpoolen her, har vi så også en lille varmvandsbassinafdeling. Og nede i kælderetagen er der almindelige motionsredskaber til fri afbenyttelse. Det hører med, når man har bestilt ophold her. Vores kursister, som er her i hverdagen, har stor glæde af det også. Det er jo blevet tidens tand, at vi skal være sunde. Så der er rigtig mange, der benytter sig af svømmehallen, inden at de går i gang med kurserne. Og igen også om aftenen, når de trænger til lige at hvile ud. Så det har vi stor glæde af.
Og man kan sige, ja, det er jo ikke billigt at opvarme sådan en svømmehal, men 40% af det varme vand bliver opvarmet ved hjælp af solceller. Så det hjælper lidt på varmeregningen. Vi vil rigtig gerne gøre det endnu mere miljøvenligt, og det arbejder vi på i takt med vores renovering. Så er vi nået til tårnbygningen, og her er vi i Atriumgården, som er blevet overdækket her i 2013. Før i tiden var det jo en åben gård, og vi fandt ud af, at det var en god idé, at vi fik lidt overdækning på, så vi kunne huse arrangementer her hele året. Og jeg skal love for, at det er også en populær afdeling til vores private arrangementer for både lokale og virksomheder i vores region. Det bliver brugt flittigt. Og apropos det med lokale arrangementer, så er Smålandshavet jo også med sammen med andre virksomheder her i Karrebæks Minde om at lave lokale arrangementer. De bliver så ikke holdt her. Vi skal en tur over ved Kanalkroen ved kanalen selvfølgelig, til både Sankt Hans og til Hygge i Havnen, som afvikles sidst i juni måned i weekenden der. Og vi synes fra Smålandshavets side, det er vigtigt, at vi også er med til at sikre, at der kan være noget liv her, både for de faste borgere, men selvfølgelig også for alle de gæster, som kommer, både her og på Enø Camping og De Hvide Svaner Camping selvfølgelig. Så vi er nogle stykker i lokalområdet, der er gået sammen om at få det stablet på benene, de to arrangementer. Men I kan lige gå i tårnstuen og se den sidste sal. Ja, og i forlængelse af Atriumgården, så ligger her jo hele tårnstuen, hvor typisk kursisterne, dem der gæster os med konferencer og noget, de er over om aftenen. Og der er jo mulighed for at underholde sig med god musik, og man kan spille bordtennis og billard og så videre. Man kan også bare sidde og sludre selvfølgelig og få sig en øl eller en vand efter fyraften. Tårnstuen bliver brugt af 3F, når der er kursushold her, så har Smålandshavet til opgave og skal sikre, at der er et kulturelt indslag i løbet af ugen. Og der bruger vi også typisk her tårnstuen, fordi der er scene og der er gode faciliteter for at sidde og nyde en oplevelse. Og det kan være teater, eller det kan være et band, der kommer og spiller, eller i efteråret, der har vi sådan en helt ny oplevelse. Der er der faktisk planlagt en opera-event, så det bliver helt nyt på Smålandshavet. Det bliver sjovt at prøve. Ja. Inde mellem de gule længer i et omfattende bygningskompleks finder vi et håndgribeligt bevis på, at roen og trygheden har indfundet sig. Ikke bare blandt mennesker, men altså også blandt naturens egne skabninger. Jamen, jeg har været rigtig glad for at kunne få lejlighed til at vise Smålandshavet frem. Og man kan jo sige, at vi er en virksomhed, som selvfølgelig påtager os et samfundsmæssigt ansvar, også ud over, at vi naturligvis har overenskomst med personalet og lønner. Men vi sørger også for at uddanne elever, og både inden for køkkenet og i vores servicegruppe. Så det synes vi også er en vigtig del af det at drive en virksomhed.
Men jeg vil gerne sige tak for nu, og så håber jeg at se rigtig mange glade gæster i lokalområdet til vores arrangement, både Sankt Hans og ikke mindst også til Hygge i Havnen, den årlige begivenhed, hvor vi fester med musik og glade dage i 2 dage.